Hej, jeg hedder Jakob Gramtorp. Jeg har kørt port på højplan i cirka 4 år, og nu vil jeg vise dig, hvordan du skal vedligeholde dine ski. Vi starter med at slibe skiene, så de skal sættes op sådan på højkant. Det man skal være opmærksom på, når man sliber kanter, det er, at man skal køre race eller freestyle. For når man kører race, så skal de være skarpe over det hele vejen op. Meget skarpe i midten specielt, for når man trykker hårdt, så er der meget pres på midten. Men til freestyle, når man så skal man ikke have skarp i midten og helt ud i spidserne. For i midten, der sidder man fast i rails og bokse, og i spidserne, der sidder man fast, når man lander på hop. Jeg har vist dig, hvordan du sliber kanterne til piste, og det er så over alle kanter til piste, og det er over alle kanter. Og hvis du så skal køre freestyle, så lader du bare være med at slibe i midten og i ender. Jeg starter med at tage handsker på, for ikke at skære sig, når man så skal til at slibe, fordi kanterne kan blive knivskarpe. Og så tager jeg det her kaldes en vinkel, og det er så en klemme til at sætte filen her fast på vinklen. Og normalt er vinkler 90 grader, fordi det er de bare på turistski. Og så skal den sættes en lille smule skråt, for at den tager bedre fat. Og så går man ellers bare i gang med at slibe. Og den er rimelig slidt, den her ski. Det kan man godt høre, når man kommer herind på midten. Og det er bare med at presse til, så den får taget en masse. Man kan mærke på, om den har fået nok ved at tage neglen, og så køre den ned. Og så presse en lille bitte smule ned på kanten, og så prøve at trække tilbage. Hvis den så glider af, som den så gjorde her, så har den ikke fået nok. Og så tager jeg så en finere fil nu, for lige at få den skarpere, fordi den grove fil ikke toner. Okay, så det vi har gjort, det er at starte med at bruge den allergroveste fil, hvor der er rimelig langt mellem takkerne, som I kan se. Og den bruger man så bare til at tage alle ujævnheder væk, alle store ujævnheder. Og så derefter, så bruger man den her, den bruges mest til at slibe dem skarpe, altså til at virkelig få dem til at være skarpe. Og så efter det, hvis man er rigtig skier-entusiast, så kan man bruge det her. Det er en diamantfil. Men det er meget vigtigt, hvis man går ud og køber sådan en, at det er 200-modellen. Der står et lille tal hernede, hvor det viser, hvor grov den er. Og det er meget vigtigt, at det er 200, fordi det er den groveste. Og de finere, de kan slet ikke bruges på turistski og sådan noget, fordi det har man ikke brug for. Så det skal være den.